Godmorgen. Klokken er nu lidt over 7, og det er første gang, jeg skal på i dag. Jeg skal på klokken 8, så vi har lige været nede og spise morgenmad. Jeg kan stadigvæk godt mærke smerten i benet, men skal jeg bare ned til hallen og varme ordentligt op, så får vi se, hvordan det går. Jeg er selvfølgelig en smule nervøs for konkurrencen, når jeg begynder at tænke på det, men jeg tror bare, det går, når man først er kommet i gang. Hvis jeg ikke vinder i dag, så håber jeg bare på at lave en rigtig god præstation, som jeg selv er tilfreds med, som landstræneren er tilfreds med. Nu får vi se, hvordan det går. Det er blevet søndag morgen, og dagen, hvor Lisa skal vise, at hendes forberedelser til de nordiske mesterskaber rækker til at genvinde en guldmedalje. Allerede fra kl. 8 om morgenen skal 5 nordiske piger kæmpe om at stå øverst på sejrskamlen. Jeg har jo trænet i 2 uger i træk, hvor jeg har trænet styrketræning på fitnesscenter, og jeg har trænet taekwondo hver dag. Jeg skal lave 3 forskellige serier. Den jeg skal gå i finalen, den er helt ny, fordi jeg er lige blevet gradueret til anden dan. Så skal jeg gå en helt ny serie, som jeg lige har lært. Så nu får vi se, hvordan det går. Jeg håber selvfølgelig på det bedste. Når hun skal ind på gulvet, nu for eksempel her, så er der sådan nogle måtter, som der er forholdsvis nyt for os, vi skal gå på. Og der ligger det i de fleste udøvere, det er sådan noget finmotorik, man arbejder med. Det vil jeg sige, konkurrenceteknik, det er finmotorik. Det vil sige, hvis hun bare kommer til at bevæge sig en lille smule, så ved hun, så bliver hun trukket ned i point. Og der har man den der frygt for, jamen, kan jeg holde balance? Jeg tror ikke, hun er ikke bange for at gå ind, og der er nogle mennesker, der kigger på hende. Men det er mere, der ligger hele tiden latent, om man nu laver nogle fejl, som hun måske er vant til at lave. Jeg kan godt lide at have lidt tid for mig selv, hvor jeg står og tænker over nogle ting, og prøver at koncentrere mig om min serie og tænke på det bedste. Og så beder jeg også. Man tænker over sådan nogle små ting, som og nu skal jeg... Så man skal også passe på med, at man ikke tænker for meget over de ting, som man har fået at vide, at man skal rette, for eksempel. Fordi så går det helt bare i kage. Man skal bare tænke på, at man skal gøre, som man plejer at gøre til træning, og så gør det 100% og tage nogle chancer en gang imellem. I den tekniske disciplin skal Lisa altså gå 3 serier, de såkaldte pomser. Disse serier er forudbestemt efter hvilken bæltegrad taekwondo-kæmperen har. Udøverne bliver bedømt på deres tekniske kunnen og efter hvor præcis og skarp deres præstation er. Det er for eksempel meget vigtigt, at spark er høje og med fuldt udstrakte ben. Derudover skal kroppen være i fuldstændig ro og balance. Her handler det altså ikke om at lave sin egen stil, men derimod om at udføre serierne med nærmest mekanisk præcision. Efter hver runde får udøverne så karakter. Hvad var værst? Jeg kan selv mærke noget, der skal være bedre i næste. Det er gået rigtig godt. Jeg har jo vundet, så nu er jeg rigtig glad. Jeg har stadigvæk meget ondt i benet. Jeg troede ikke, at jeg kunne gennemføre sidste runde, fordi jeg har fået den der skade, hvor jeg bare skulle sparke igennem alt, hvad jeg kunne, og så skulle jeg bare bide smerten i mig. Det var rigtig hårdt. Men nu er det overstået heldigvis, og det er gået rigtig godt. Landstræneren er tilfreds med min præstation. Lisa kan nå utrolig langt, og hun kunne også være blevet europamester sidste gang. Nu ryger hun op i seniorgruppen her og skal knokle, og der er noget mere konkurrence. Men i og med, at hun har så meget kraft og den smidighed, hun har, så er der faktisk ingen grænser for, hvor langt hun kan nå. Det kommer helt an på hendes
hendes træningsengagement, og hun kan holde den kørende. Det er en vanskelig alder, hun er i, hvor der er en masse andre ting, man gerne vil samtidig, og uddannelse og så videre. Så hvis hun kører på, så kan hun nå meget langt. Kom nu, de klipper det fra. Nå, men det har været en rigtig god dag, og jeg har vundet, så jeg er meget tilfreds, og landstræneren var også tilfreds med min præstation. Så det har været en rigtig god oplevelse, en rigtig fed tur. Det var en rigtig god dag.